Velkommen til Beer Stories fra Beer Story Brewhouse. I den her video her, der skal vi se på, hvordan sollys, eller lys generelt, det påvirker smagen af øllen. Hvis du godt kan lide videoen, må du meget gerne trykke like og subscribe hernede i hjørnet, så bliver jeg rigtig, rigtig glad. Og du får det nyeste video direkte i dit YouTube feed. Jeg vil gerne have brugt en Heineken flaske, fordi de er kendt for at få den her skunky mugne smag, når de bliver udsat for lys. Men jeg kunne kun finde dåser, så det gik ikke. Så derfor så tænker jeg, så prøver vi med en Corona. Den smager normalt ikke ret meget. Så hvis sollyset kan gøre noget ved den, som giver den en underlig smag, så må det komme frem med den her øl også, tænkte jeg. Og den har også en klar flaske. De brune flasker, de beskytter sådan set mod solens stråler, sådan lidt i hvert fald. Hvor de grønne og de gennemsigtige flasker, de har ikke den her beskyttelse her. Så den her, der står her og her, den har stået udenfor i sollyset, ude på græsplænen, sådan set, eller ude ved græsset. Og der har den stået i et par dage og fået masser af lys. Hvor den anden her, den har stået i køleskab. Så ja, lad os lige se på, hvad forskellen den er, hvis der er nogen forskel. Den her, den duft af, hvad en Corona skal dufte af. Der er ikke ret meget duft. Okay. Ja. Sådan lidt halvdårlig morgenurin. Altså den der kvalmende... Ja, hvad? Ja, en voldsom, sødlig, skarp duft. Og den her år, jamen der er ikke rigtig nogen duft, faktisk. Den smager, hvad en Corona skal smage. Den har en lille smule maltsmag. Lidt tør. Ja, hvordan skal man beskrive det her? Jamen jeg allerede er... Når jeg får næsen ned til den... Jamen, så kommer der faktisk den her lidt morgenurins duft. Og så smager den virkelig dårlig. Og det er det, vi på engelsk vil kalde skunky. Jeg vil ikke beskrive det som mugnt, altså. Harsk. Harsk korn. Tror jeg vil beskrive det som om. Den er jeg i hvert fald færdig med. Det er føj for pokker. Det man kan lære af det her, øl må ikke stå i solen. Der er nogen, der mener, at lyset fra køleskabet og så videre også kan gøre det samme. Det er jeg ikke overbevist om, for der er ikke de samme UV-stråler i. Det ved jeg faktisk ikke, om det vil have den samme indflydelse. Men det, der er værd at prøve, som jeg nok vil prøve næste gang, det er bare at have den stående i et rum, hvor der er lyst, hvor det ikke er sollys. Det kunne være nede i min kælder, hvor der tit er lys, i forhold til en, der bare har stået i køleskabet. Men konklusionen, der er ingen tvivl om, at den her den smager af HT. Den har simpelthen taget gevaldig skade af sollyset. Man kan prøve det derhjemme. Det er jo ret simpelt at gøre. Prøv det med forskellige øl. Jeg kan faktisk godt genkende en lille smule af den her smag her fra en Heineken. Det er en ekstrem dosis, vil jeg sige, men Heineken kan godt have den i en lille dosis. Men ja, prøv det derhjemme. Og hvis du godt kunne lide videoen, så husk lige at trykke like og subscribe hernede. Så bliver jeg rigtig, rigtig glad.
Hvis du har spørgsmål, så er du meget velkommen til at skrive til mig. Også med forslag til nogle små eksperimenter, som man måske kunne tænke sig, at jeg har udført. Men ja, ellers så er det bare at have glædelig bryg derude.